Hej og velkommen til. Mit navn er Marie-Louise, som I sikkert ved. Og mit navn er Martina. Ja. Vi har været på shoppetur i forgårs. og vi købte et par ting, som vi gerne vil vise jer i dag. Og næste afsnit vil vi sige 7 beautiful ting. Ja, det vil vi. Men det første, det er, hvad vi har købt, og Martine starter. Værsgo, Martine. Jeg vil starte med det spiselige, og jeg købte en pølsemix for rigtig kostede den 49 kroner, men mig og Marie vi delte om pengene, så jeg betalte 25, og hun betalte også 25. Og jeg købte en pølsemix, som sagt, og noget chokolade, og jeg købte også jeg købte også den her mascara, og så købte jeg en is. Det var en Mars is og en pølsemix med pølser og fritter, alt det der. Og 2 iced tea og Mentos. Men mascaraen, det er den her Sexy Curves, som er virkelig, virkelig god. Jeg vil give den 10 ud af 10 stjerner. Den er virkelig, virkelig god. Den får alle ens hår op. Og alle babyhårene, for eksempel. Og man kan få lidt brun og lidt sort. Jeg valgte sort, fordi jeg synes, den er pænest. Og den er på tilbud i dag, eller i forgårs, til 45 kroner. Og normalt koster den vist nok 75, tror jeg nok. Og den er virkelig, virkelig god. Den får alle ens hår op. Og det er nummer 001 Black, altså sort. I kan lige prøve at se det. Kan I se det? Ja, det tror jeg godt, I kan. Og den er virkelig, virkelig god. Jeg kan lige prøve at tage noget på. Virkelig, virkelig fedt. Ja, det må. Og nu til Marie-Louises. Hej, hej. Hej, venner. Søndag. Ja, søndag. Ups. Nå, videre til mit. Jeg købte et dele pølsemix med min søster Martine. Den købte jeg i Vaffelboden. Den kostede 49, så vi gav 25 hver, så vi fik kroner tilbage, som jeg fik. Herligt. Ja, og nu til det, som jeg sådan købte privat, og det er jeg ikke så vild med, så jeg synes ikke, det er den her nejlak. Den hedder Crack Effect. Det er blå, i mørkeblå, i sådan en rigtig pæn farve faktisk. Og det er en rigtig, rigtig fin farve, som I kan se. Men jeg synes ikke, at I skal købe den. Jeg spilder penge. Jeg gav 30 kroner for den. Den var på tilbud. Så jeg tænkte, at jeg ville prøve den, men den duede ikke rigtigt. Crack Effect, det er sådan, jeg kan lige prøve at tage noget på. Det er ligesom man får maling på fingrene. Så det er ikke så rart. Swag. But that was really weird. It just got real. Se, nu har jeg taget nejlakken på, og så skal vi bare lige vente til den tørre. Og tørre ret hurtigt. Meget hurtigt. Man skal sådan tage 2-3 lag, før det virker, men jeg synes stadig ikke, det er særlig pænt. Man skal sådan tage meget tykke lag. Og ellers er den faktisk rigtig, rigtig dårlig. Resten, altså på billederne ser den rigtig, rigtig pæn ud og sådan noget, men når man endelig får den på, ser det virkelig, virkelig ren ud. Se, nu er det ved at tørre, og det er stadig ikke ret pænt. Det er sådan helt, jamen jeg kan slet ikke forklare, hvor forfærdeligt det er. Det er virkelig ikke ret godt. Det er ikke til din standard. Og det er heller ikke til nogen af jeres. Prøv at se, det er ligesom maling, sådan ligesom glimmermaling. Som man kan få. Jeg kan lige vente til det tørrer helt, og så kan I se, hvordan den flikker. Tør på den. Nå, men ja,
mens jeg lige snakker ud, så vil Martine gerne lige fortælle lidt om Sexy Curves. Godt så. Lige nu har jeg det store problem. Jeg ikke lige kan finde min Sexy Curves. Det er sådan ærgerligt. Så må jeg bare give 45 kroner for det igen. Ja. Jamen, det kan jeg ikke huske. Nå, det finder jeg nok. Der var det. Jeg har taget den på gulvet. På vores stengulv. Godt så. Altså, Sexy Curves er en virkelig god en. For alle ens babyhår og ens hår på øjenbrynene til at komme op og ned på det. Og kan lige bestemme hvilken standard den skal være i. Den her. Og jeg vil sige, jeg vil give den jeg vil give den 10 ud af 10 stjerner. Den er virkelig god. Og jeg prøvede den også derinde på min hånd. Jeg prøvede den en lille smule på mit øje. Og på min næse. Og jeg synes virkelig den var god. Men nu til Marie-Louise igen. Hej. Ja, så er det så blevet mig, og min nejlak er tørret. Og så er det så kommet til, at jeg skal vise, hvor færdig den nejlak er. Hvis I kan se, jeg rækker lige fuck med en forkert finger. Det er altså den her farve, og hvis I kan se den, så er den flækket lidt. Altså, nejlakken er flækket. Det er sådan set meningen, og den er pænt. Den er pænt til nogen, men ikke alle. Og det er ligesom maling, man har på fingrene, så det er bare lidt til jer, som gerne vil sådan noget track effekt. Det var egentlig bare det, så vi håber, at I ser med i næste afsnit. Og næste gang med beauty-favoritter. Altså beauty-favoritter. Altså det vi anbefaler, alt det her, vi siger i de der beauty-favoritter, det er noget, vi elsker. Altså noget, vi anbefaler af beauty. Altså af produkter. Så vil vi bare sige,